Hej med jer, og hjertelig velkommen til denne her video, og velkommen til min kanal. I en af mine tidligere videoer, der tog jeg Ellie med i Kolding Storcenter, hvor hun fik sådan en børnebillet, og så var vi rundt i de forskellige butikker, hvor hun fik nogle små gaver, og ja, hun blev rigtig forkælet den dag. Og derfor har jeg egentlig lidt tænkt mig at gøre det samme for Lærke i dag. Jeg har dog ikke tænkt mig at tage i Kolding Storcenter. Jeg har planlagt noget lidt andet for hende. Jeg har nemlig lavet min helt egen sommerferiebillet til Lærke, som ligger i denne her kuvert, og som jeg vil gå ind og give hende lige om lidt. Og den indeholder altså også nogle sådan små gaver, som hun kan indløse i nogle butikker. Og så er planen, at vi vil køre afsted mod Broen Shoppingcenter i Esbjerg, hvor mange af de butikker, som jeg har lavet gaver til i denne her, de ligger. Og så er planen ellers bare, at vi skal have en rigtig hyggelig dag sammen. Så det håber jeg, hun er med på. Hun ved godt, at jeg har planlagt noget for hende og jeg, men hun ved ikke hvad, så jeg skal så ned og give hende denne her nu. Jeg tror faktisk lige, at jeg vil sætte noget morgenmad på bordet, og så kan jeg lægge denne her på hendes tallerken, så hun ser den, når hun kommer ud og får morgenmad. Jeg har lige snakket i telefon med Nils, som er på vej hjem fra arbejde lige nu. Og han lovede altså lige at køre forbi Brugsen, fordi vi mangler lige et par ting til morgenmaden. Og så kommer han altså hjem og joiner os lige om lidt. Han skal selvfølgelig ind og sove, fordi han har været på arbejde hele natten. Men jeg tænker måske, at han lige vil sidde og spise lidt sammen med os. Så vi skal lige have dækket på til en mere. Så er bordet klar, og jeg tænker, at jeg vil gå ned og hente Lærke. Jeg filmer. Har du tøj på? Nej, ja. Far, han er på vej hjem, og jeg har gjort klar til morgenmad. Okay. Så du kommer bare ud, når du er klar. Jo. Din hund ligger oppe i vindueskarmen. Det er fordi, jeg har brugt den til mit hoved. Fordi at vindueskarmen var lidt hård. Der er ikke noget i at spise det hele. Har du bare snoller hernede? Min fanden har givet dig lov til at snolle hernede på værelset. Har far givet dig lov til det? Mm. Han er alt for god af hende. Mm. Nå, skal jeg smide det ud for dig? Der er en skraldespand lige dernede. Yes. Vink! Det kan han ikke. Stop! Kan du have hjælp? Nej, det går. Tag med os på vejen. Altså, du må gerne se, hvad der står på den. Der ligger på din tallerken. Ja, det er til dig, Lærke. Hvad står der, Lærke? Jeg har ikke åbnet den endnu, ikke også? Hvad står der udenpå, Lærke? Ja, det står der et eller andet. Åh, nogle blanke stykker papir! Fuck, du heldig, mand! 50 kroner, ved du har lyst til. Mm. En bog. Vælg mellem en læsebog, aktivitetsbog, diamond art eller et spil til ferien. Et par øreringe eller en fingerring. Der er to, du skal vælge imellem. Det kan jeg lige vise dig bagefter. Bubble tea med valgfri smag. Og H&M til tøj, makeup eller accessories. Det er de her to. Der skal du lige vælge en af. Kan det bruges? Ja. Ja. Tak. Far, skal jeg lige give dig sejløg? Give me a break. Siger man det? Skal jeg lige give dig sejløg? Det er, når man kigger fra siden. Jamen, det kan jeg godt regne ud, men det vidste ikke, når man sagde. I love it. Far, men jeg er egentlig ikke gerne slik inde i den her. Nej. Der var på et tidspunkt, hvor der var kister, der var inde under dem her. Mm. Hvorfor er der ikke det mere? Vi må ringe til... Vi må simpelthen klage. Firmaet. Vi må simpelthen ringe til... Ragnhjert. What? Og Clay. Ragnhjert. Hvad står der? Må jeg se? Reinhardt. Ej, hvor er du flot. Nå, du har aldrig set så sød før, skat. Jeg har ombestemt mig, Lærke. Jeg synes ikke, vi skal gøre det alligevel. Nå, det synes jeg. Det kører jeg bare selv. Så får I bare en smadre bil. Kan man zoome ind? Ja. Nå, men det gider jeg ikke. Hej. Så filmer vi lige vejen her. Jeg tror faktisk, jeg er god til det her. Ja. Peace. Så nu er vi på vej til 157. Det er en tøjbutik. Det var sådan set ikke rigtig med plan.
Nej, det var det ikke, men nu gør vi det bare. Det var fordi, at Louis gerne vil have den her jakke, som jeg har på, fordi den er blå. Jeg troede, vi var enige om, at det bare tog den her. Nej, det... Nej. Så bare din. Nej, men så skal du bare købe en til mig også. Så. Nej, det gider jeg ikke. Jo. Jo. Vi deles. Nej. Skal vi holde fest? Wow. Jeg er Jylland, brænder Cali weed. I'm so glad to be here. Vi er lige kommet til Esbjerg og holder ude foran en butik, der hedder 157. Og det er ikke noget, der er med i Lærkes lille sommerbillet der, men det er fordi, hun har den her mega lækre jakke. Og den kunne jeg altså også godt tænke mig, men jeg skal lige se, hvad de har for nogle farver, fordi det ser måske også... Det er måske lige lidt for matematisk, hvis vi har den helt samme jakke. Men den er mega lækker, så jeg vil lige se, om jeg ikke kan få fat i sådan en. Og bagefter så kører vi i normal, fordi Lærke har lige fortalt mig, at der er kommet en større normal herude ved Bilka. Så der kører vi lige hen bagefter, og så kører vi altså videre ind til broen, hvor de andre butikker ligger. Er du klar? Ja. Jeg er blevet excited. På en skala fra 1 til 10, hvor excited er du? 9. En tre kvart. Det er meget. Den er en sød kjole. Den er cute. Oh, oh. Den er også flot. Yeah. Og de er korte. Det er sommershorts. What's the matter with you? Jeg er ikke normal. Det er faktisk meget heldigt. Jeg kan godt lide, at du ikke er normal. Jeg har dem også i Ellie størrelse, dem her fleece. Cute. Hej, hej. Ej, det går ikke. Nej. De er for store. Jeg vil godt prøve den her på et tidspunkt. Det? Det er en hårmaske. Ja. Jeg tænker, vi prøver den her. Hvor duft. Åh. Oh. Åh. Oh. Hvor duft. Hold det op. Jeg kan godt lide flasken på dem her. Skal vi vælge for nogen, hvis vi skal have sådan nogle her? Den er ret cool. Prøv at se den. Ja, den er også cool. Ja. Den grønne i hvert fald. Så den her, tror jeg. De to her? Ja. What? Du kan få en sådan lolly cola drik. Ja. Det vidste jeg ikke. Nej. Har du prøvet det? Nej. Jeg kan ikke lide cola sådan lolly en alligevel. Nej, okay. Nej, den er altså god. Men jeg tror ikke, jeg har lyst til at drikke den. Skal du prøve sådan en den dag, vi skal holde spa i dag? Ja, synes jeg. Den 73. Shit, den er flot. Jeg så den også lige. Tænkte, den vil jeg gerne have med den 73. Cleansing for face and body. Man kan bare sæbe. Den er flot. Ja. Oh,
set på TikTok. Det er sådan noget, hvad hedder det? Øjenvippeserum. Ja. Så dine vipper, de bliver længere. Trender på TikTok. Jeg har en i grøn og en i brun. Var det ikke også nogen til håret? Jeg ved heller ikke, hvad det er. De koster også kun 27 kroner. Men hvordan man bruger det, det ved jeg ikke. Det her til. Kan du se det dem? Ved jeg. Jo, jeg har set, men jeg ved ikke, hvad det er til. Jamen, det er noget til øjnene. Der står, at det reducerer fine linjer omkring. Altså, jeg går ud fra det omkring øjnene. Men jeg har kun set. 36 kroner for et anti-age night serum. Det lyder jo alt for godt til at være sandt. Nej. Boobies and butt smoothening polish firm and tight. Hvorfor? Hov, dem her havde jeg lidt haft kig på. Jeg synes, det var helt den her, mand. Jeg forstår ikke, hvordan man bruger det der. Jo, det var sådan en her. Ej, det tror jeg, det må vi prøve en anden gang. Er det ikke bare den lille? Jo. Vælg to gratis tilkøb. Green du må vælge to af de der slags. Ja. Green. Coffee boba. Litchi boba. Cherry peach. Okay. Strawberry coconut jelly. Green apple. Hvad var det? Green apple boba. Jeg tror bare, jeg skal have peach. Hold da. Super. Den der lyder også meget spændende. Det er lidt et sats, det prøver vi. Ja. Tager noget mango. Og strawberry. Det er det, vi gør. Hvad sagde du? Hvad er det din? Wow, den der. Det er lige dig. Vi er lige H&M for at se om... Vi er på virkelig tilbud. Og vi er lidt hen og købe bubble tea, og det er virkelig ikke en succes den her gang. Jo, for Lærke er det, fordi hendes den smager godt, og min den smager virkelig dårligt. Og så er der sådan nogle meget mærkelige fiduser nede i. Udover de der, jeg ved ikke, hvad man skal kalde dem. Det er, sådan, det er virkelig ulækkert at få ind i munden. Så jeg har meget fortrudt mit valg, men jeg kan ligesom ikke tage tilbage. Hvad var det nu, du havde? Du havde passion fruit. Passionsfrugt. Og æblekugler. Og æble og fersk. Og fersken. Og jeg har valgt honningmelon smag, og så de der kugler. Det var mango den ene, og de andre, det var så de der røde nogen, som jeg... Det var noget med jordbær. Og de er i hvert fald ulækre.
De var fine, dem har jeg faktisk kigget på til dig. Det er blevet en dag senere, og vi fik altså shoppet en masse fine ting i går. Yeah. Så vi tænkte lige at lave et lille haul for jer, og jeg tænker, at vi starter med de ting, som du fik på de der små gavekort, jeg havde lavet. Du fik jo nogle ting på den der sommerbillet, yeah. Og så var vi også i normal at købe en masse ting ind, fordi vi egentlig regner med at lave sådan en, ja, sådan en, vi prøver ting fra normal. Ja, vi tester ting fra normal video, og derfor så købte vi en del i normal. Jeg tænker, at du kan starte med at vise, hvad du har fået på din sommerbillet. I normal, der købte jeg to ting. Den første, det var den her shower gel til badet. Og det er ret fint, at han glemmer i. Ja, glemmer. Var den ikke over på de der produkter, som trender på TikTok? Jo. Det er åbenbart et produkt, der trender på TikTok lige nu. Så vi må lige se, om det er, om det er hypen værd. Så fik jeg lige sådan en her, købte jeg også lige sådan en pude. Ja. Men tingene der i, det er, nogle, det er nogle ting, vi viser jer bagefter. Fordi det er nemlig en masse ting, vi har købt i normal, og som vi tænker at teste i en anden video, når vi, når vi er på sommerferie. Så i Borger ID, der fik jeg den her tegn med, hvad den hedder, tegn med lakse. Og der er bare sådan forskellige opgaver inde i. Og du har allerede lavet lidt i den? Ja. Synes du, den er god? Ja. Så i Name It, som faktisk ikke rigtig var planen. Nej, vi var lige Name It og kigge, og det, fordi du snakkede om, at du havde set en ring derinde. Så derfor så gik vi lige ind for at kigge på den. Og den, det er sådan en... Den kostede vitterligt kun 20 kroner, så det var også derfor, at Lærke fik lov at få noget, som ikke var planlagt. Og så inde i glitter, der fik jeg et par øreringe, og et par, og sådan det to forskellige. Så sådan en måne og en stjerne. De er mega flotte. Var det det? Ja. Det var alle ting. Så skal vi jo videre til normal hålet. Og det er lidt vores begge to ting. Ja, det er lidt ting til os begge to. Vi købte for i alt 458 kroner. Så der er en god slat her i. Og det første, det var ja, de her hair rollers, som hverken jeg eller Lærke har prøvet før. Så det tænkte vi, det skal vi da prøve. Og jeg er lidt spændt på sådan, altså jeg kunne godt forestille mig, at mit hår reagerer lidt bedre på det end dit, men det er fordi, du har flat hår, og jeg har faktisk krøl i mit hår. Så det kunne godt være, at det var lidt nemmere for mit hår, men nu må vi se. Det kan være, at det overrasker. Og de her, de kostede 48 kroner. De var sådan lidt pricey. Man kunne godt få nogen, der var billigere, men jeg synes, de her var smarte, fordi der var to forskellige størrelser i. Så var der den her Tingenol. Det er et eller andet. Det er en hårmaske. Altså, den skulle tilføre meget fugt til håret, og den skal sidde i 3 minutter. For der står, det er en 3 minutters mirakel. Så det er en mirakelkur. Det må vi prøve at se, om det passer. Ja. Den kostede 48 kroner. Det var præcis det samme som de andre der. Ja. Nå, så trækker jeg en ting. Vi købte simpelthen de her, hvad hedder de? Ja, wax pearls. Og det var egentlig, fordi at jeg godt kunne tænke mig at prøve at få vokset mine ben. Det vil jeg ikke. Nej, det sker. Du er også lidt for ung til det nu. Du har jo ikke, altså, du har jo ikke særlig mange hår på benene, så det er fjollet. Men jeg har ret mange hår, og de er mørke, så jeg plejer at barbere mine ben, og jeg har aldrig gjort andet. Men jeg er sådan lidt nysgerrig på at prøve, hvordan det er at få vokset sin ben. Ben? jeg overvejer lidt, om du skal have lov at gøre det, men det må vi lige se. Vi vil lige men, så stille af, så gør det mere ondt. Ej, det skal man ikke. Man skal hive det hurtigt af. Og jeg tror faktisk, at jeg så, når jeg mønster gør det på sin far i en video. Og han så ud til, at det gjorde rimelig ondt. Det bliver spændende. Jeg viser lige en ting mere, fordi der er noget, der hører med til den her. Til de her wax pearls, så købte jeg lige sådan, sådan nogle træpinde her, som man skal påføre det med. Og det, som man egentlig skal gøre, det er, at man skal varme det her op, og så bliver det sådan helt flydende. Og så tager man sådan en pind her og smører det på huden. Og så ved jeg ikke, hvor lang tid det lige skal sidde, men så skal man så hive det af, og det skulle gøre rimelig nul eller så. 37 kroner kostede de der wax pearls, og de der små træpinde, de kostede 14 kroner, og der er 20 i en. Du kan blive vokset 20 gange. Jeg kan blive vokset 20 gange, ja. Eller så kan du. Så har vi sådan noget Mars Hot Chocolate, altså til at lave varm kakao med. Og det er fordi, vi skal lave et eller andet varm kakao med skumfiduser i sådan. Ja, det er rigtigt. Vi købte også nogle skumfiduser dertil. Og grunden til, at jeg gjorde det, det var egentlig fordi, at vi har planlagt, at vi skal have sådan en spa-dag, når vi skal i sommerhus. Så det kunne være lidt sjovt og hyggeligt at forkæle os selv med lidt varm kakao. Og så tænkte jeg, at vi skulle prøve at smage den her fra Mars. Ja. Og så er skumfiduser bare fordi, det er også lidt hyggeligt. Jeg ved ikke engang, jeg synes, det smager godt. Har du smagt det? Du har smagt det. Nej, jeg har ikke. Jo, du har da smagt skumfiduser. Jeg har ikke smagt det der Mars. Marsen kostede 24 kroner, og vores... Der. 20 kroner kostede
hvad hedder det? Skumfiduser. Så købte vi også sådan en hårmaske her, og det er altså sådan en engangs en. Jeg har ikke prøvet sådan nogle engangs hårmasker før, men ja, det var også til den der spag, jeg tænker, at en af os kunne få lov at få denne her i håret. Så må du trække. Så tager jeg lige. Ja, du kan bare tage alle de der, ja. Så har vi lige købt de her ansigtsmasker til os den der spag dag. Yes. Der er sådan en baby. Så er der en bubble tea, så er der en tiger. De kostede alle sammen 15 kr. Altså, hver for sig. Ja. Så købte vi også to af de her pakker med sådan nogle øjenmasker. Og igen, noget vi skal bruge til den der spagdag, vi skal have. Ja, det var også 15 kroner. Pas på. Wow, it's freaky. Så har vi ikke meget tilbage. Det her, det ved jeg faktisk ikke, hvad det kan jeg ikke huske. Nå, nej, det er til fødderne. Fodmask. Det er sådan et fodplejesæt, som indeholder 5 trin. Og det er, der er sådan nogle sokker, man skal tage på. Og så er der en sukkerskrub. En hudmaske og en kølende maske og sådan noget massagesmør. Så vi må lige se, hvem der skal have æren af det her. Om det skal være Niels, eller om det skal være dig, eller mig. Og hvem der skal gøre det. Vi skal næsten have det sådan, at der er en, der skal gøre det. Jeg skal ikke røre ved nogens tær i hvert fald. Har du sådan en, at du er bange for fødder, eller hvad? Nej, det er bare klamt. Måske ikke det lækreste i hele verden, men det er også derfor, man skal huske at pleje dem. Og det her sæt, det kostede noget. 29 kroner. Det kostede noget. Nu forklarede jeg jo det der, så kan du tage den sidste ting. Nå, det ved du så heller ikke, hvad. Det ser sådan en her. Det er en ansigtsolie fra et mærke, der hedder Glød. Og det var egentlig fordi, at jeg så den på TikTok også. Og så prøvede jeg den lige inde i butikken, og den var sådan mega, mega flot. Altså sådan, den gav mega meget glød. Så den tænkte jeg, at jeg ville prøve at putte på en dag ind under min makeup og se, om det gør en forskel. Men det var sidste ting. Og det er min pose. Og det er Lærkes pose. Den er mega flot. Det var alt for det her lille normal haul. Som sagt, så kommer der en video, hvor vi prøver alle de her ting. Vi tænker at filme den nu her i næste uge, hvor vi skal i sommerhus. Det var vist også alt for den her video så. Vi håber, I kunne lide den. Og så håber vi selvfølgelig bare, at I har det rigtig godt, indtil ses i næste video. Hej hej! Wow. Du er skør.